Hej Asger. Goddag. Fortæl mig lidt om dig selv og din virksomhed. Ja, jeg er miljøøkonom, som jeg har studeret i USA. Og for 3,5 år siden, der flyttede jeg til Mexico for at begynde at installere solpaneler. Og vi begyndte midt i pandemien, og der har vi så fået større og større projekter, sådan som det har udviklet sig. Og nu her med energikrisen, der begynder det virkelig at tage fart på. Og nu er vi specielt fokuseret på virksomheder og boligforeninger. Ja. Fortæl mig, hvorfor Mexico? Jamen, Mexico er et land, der har haft rigtig mange økonomiske problemer gennem tiden, og det står over for en stor økonomisk udvikling. Der er en stor middelklasse, der vokser, og som forbruger, og der er rigtig stort potentiale, fordi at der er rigtig meget solenergi per kvadratmeter, simpelthen. Ja, solen skinner, må man sige der. Ja. Og det er jo oplagt lige i disse tider at fokusere på noget grøn energi og sådan. Ja, det må man sige. Der er mange temaer lige nu, der er relevante for samfundet. Der er klimaforandringerne, og så er der selvfølgelig energipriserne. Men noget, der er rigtig vigtigt for mig, det er, at forretningsejerne de har en sikker og sund økonomi i deres forretning, som sikrer, at de kan fortsætte. Ja. Mega fedt. Hvorfor har I valgt det segment? Det segment, det har vi valgt, fordi at der er stor efterspørgsel hos dem lige netop. Der er stor subsidie til for eksempel husejere i Mexico til deres el, så der har vi ikke valgt at fokusere på vores energi. Vi har valgt at fokusere på vores energi der, hvor folk virkelig betaler meget for deres elregninger og ser en stor return på deres investment. Ja. Så I gør virkelig en forskel, kan jeg forstå? Ja, det gør vi. Dejligt. Er det en af grundene til, at du har startet den virksomhed? Ja, altså siden jeg har været lille, der har jeg vokset op hos en familie, der var meget miljøbevidst. Min far, han plantede 12.000 træer på vores grund på Bornholm, og jeg sad med i traktoren og plantede træer. Og vi gravede også 3 søer ud til en sjælden frø, som så kom efter nogle år og boede der med statsstøtte. Så jeg har altid været meget inspireret af sådan, det miljøvenlige initiativ, og så har jeg så valgt at gå den vej gennem min uddannelse. Og så har den ene og den anden ting lidt til, at jeg er endt her, hvor jeg er nu. Så det er simpelthen fra barns ben, at det har været helt naturligt for dig, at du skulle en eller anden form for vej med grøn energi og grøn omstilling? Ja, det har det været. Og så i sidste år på universitetet, der begyndte jeg at tage miljøøkonomi, og så begyndte jeg at tage det i den retning på universitetet og inde på Duke University. Meget heldigt, og gav den fuld gas der, og blev mere bevidst om vigtigheden og den kommende energikrise, som man kunne se rimelig hurtigt selv for et par år tilbage. Ja, desværre. Ja. Er det så også, hvorfor så selvstændig? Altså, for du har jo sikkert en masse store virksomheder, som gerne vil have alle dine kompetencer. Hvorfor så? Jo, det kunne man sige. Jeg har altid haft et lille iværksættergen måske. Siden jeg var lille, der startede jeg med at dyrke ærter ude i haven, og så dem solgte jeg så ned på Duerød Strand. Til 15 kroner stykket. Så jeg har altid godt kunne lide at lave noget med mine hænder, og så have nogle lommepenge til at købe noget, og selvstændigheden, der kommer med alle de her ting. Ja. Men man kan jo også sige, at du har jo helt fra barnsben, hvor din far selv også har været sådan lidt taget tingene ved egen hånd og gravet alle de her træer ned og sådan. Så det er måske Ja, han har vist mig, at man kan tage noget fra en idé og så rent faktisk føre det ud i livet, hvor nogle andre måske nogle gange siger, ej, det er måske lidt for stort til mig det her, og så giver man op og går med det, der er som status quo. Og der har jeg altid godt vidst, at hvis man virkelig sætter sit hoved til det, så kan det godt lade sig gøre. Hvad er så det vigtigste for dig ved at være selvstændig? Det tror jeg, det er friheden. Jeg har været praktikant flere steder, og der synes jeg, jeg synes aldrig, jeg fik rigtig nok at rode med. Jeg fik aldrig rigtig det ansvar og de ting, jeg fik aldrig lov til at være med til at tage beslutningerne. Jeg kan godt lide at være med til den proces, og jeg kan godt lide at snakke med kunden og være sikker på, at de rent faktisk får det, de efterspørger. Og det synes jeg nogle gange, det får man ikke altid, når man spiller nummer 2 på holdet. Så du vil gerne have lidt ansvar og lidt mere on touch på det hele, være med til alle processerne? Det kan man godt sige. Ja. Så er det selvfølgelig plus, man kan arbejde nogle gange på de tidspunkter, man har lyst til, og også nogle gange på de tidspunkter, kunden har lyst til, desværre. Men så der er plusser og minuser der. Ja. Fedt. Hvornår blev du en del af Startup Central?
Jeg blev en del af Startup Central for omkring 6 måneder siden. Først åbnede vi forretningen i Mexico for 3 år siden, og så, som det voksede, så er vi så åbnet her i Danmark også, for at gøre det hele mere robust. Og der blev det nødvendigt for mig at få noget rådgivning, specielt af Anders, med hensyn til salg, men også med hensyn til revision og banking. Simpelthen. Ja. Så det er grunden til, at du blev en del af Startup Central? Ja, der har I et rigtig godt produkt, som virkelig, også det, at man bare kan komme herind på kontoret og få hjælp af jer, det er fantastisk. Ja, nogen at spare med. Ja. Er det for et halvt år siden, at I flyttede til, eller fik jeres kontor her i Danmark også? Ja, det var i marts i år. Okay. Da krigen brød ud, der kunne vi godt se, at det begyndte, så der åbnede vi faktisk firmaet, mere eller mindre som resultat af det. Ja. Også, fordi så kunne vi godt se, at der ville begynde at komme nogle problemer her. Okay. Ja. Super. Hvad er det bedste ved at være en del af Startup Central? Det bedste, det er, at man kan skrive til Anders og sige, hey, vi har lige prøvet det her nye fede, og så siger han, hold da kæft, det ser godt ud. Så det er rigtigt, det er skulderklapningen, men det er også opbakningen fra jer, og vide, at der er nogen i Danmark, der sådan set forstår, hvad man laver. Nogle gange så bliver man lidt mødt med skeptiske blikke, når man laver noget i Mexico. Okay, hvordan det? Af andre årsager, så tror folk bare, at man har gang i alle mulige andre ting. Og så er det meget rart, at man har nogen, der ligesom, man ved, de er på ens hold. Ja. Det er ligesom at spille fodbold, og så kan man sige, at jeg blev mødt af det her problem, men du får et skulderklap. Sådan en rigtig teamplayer. Ja, det er super fedt. På en. Det er super fedt. Yes. Bruger du så de andre medlemmer, vi har, til også at få det her skulderklap? Ja, til en vis udstrækning. Jeg har ikke været i kontakt med særlig mange medlemmer endnu, men som det vokser, så håber jeg, at der er flere i netværket, der eventuelt, som jeg måske kan hjælpe, men som jeg også kan få sparring med. Simpelthen. Ja. Hvad får du noget personligt og virksomhedsmæssigt ud af at være en del af Startup Central? Ja, altså virksomhedsmæssigt, der er tit, hvis du vil have et projekt i gang, så skal du tilsidesætte en masse personlige, hvad skal man kalde dem, behov, eller du skal tilsidesætte dit ego. Så at åbne et firma for mig har virkelig taget mig på en lang rejse, både professionelt, men også personligt. Der har været ting, hvor det er nødvendigt, at du er mere moden i morgen, så må du blive det hurtigt. Og der har været ting, hvor du bliver tvunget til at blive til en bedre person nogle gange. Og det har for mig været rigtig vigtigt, og det har virkelig givet mig et spark i røven, for at sige det pænt. Ja. Nu er du lokaliseret i Mexico. Ja. Har du været en del af Startup Central, imens du har været der? Eller? Ja. Hvordan fungerer det så? Fungerer det fint nok med at bruge vores platform og service? Ja, altså faktisk, det er i dag, det er første gang, jeg har set i virkeligheden. Så det har alt sammen været remote, og det har været super. Det har været perfekt. Ja. Perfekt. At være en del af Startup Central, har det gjort dit liv som selvstændig nemmere, eller på en anden måde åbnet op for nogle ting? Helt bestemt. Det har gjort det nemmere ved, at for eksempel at skrive til Anders, der har jeg kunne komme i kontakt med folk, jeg har haft brug for at tale med hurtigt, som jeg ikke nødvendigvis selv lige har kunne fiske frem fra kontaktbogen. Og det har været vigtigt at kunne komme ind og snakke med ham i dag, og for eksempel få sparring på, hvordan jeg kan udvikle mit salg til at gøre det mere effektivt og til at lukke hurtigere. Ja. Så det vil jeg klart anbefale alle, der overvejer, eller der står på hegnet, om de nu skal være med. Det er 100% medlemskabet værd. Ja, fedt. Også selvom man starter stor virksomhed i udlandet. Helt sikkert. Ja. Hvad bringer fremtiden for dig? Jamen fremtiden, det bringer rigtig meget salg, det bringer rigtig meget solceller og grøn energi til Mexico. Og så forhåbentlig, at vi hjælper lidt på miljøet, men frem for alt, at vi hjælper andre forretninger også med at overleve og komme igennem den her krise, så de kan sove trygt om natten. Og inflationssikre deres forretninger på elregningen, simpelthen. Fedt. Ja. Jamen, vi hæpper på dig herfra i hvert fald, og du skal have alt muligt held og lykke med fremtiden. Ja. Og vi glæder os rigtig meget til at følge med i, hvad der kommer til at ske for dig. Jamen tak, jeg glæder mig til at samarbejde med jer.